Lige så vel som det strålende solskin er et godt bevis på, at sommeren er på vej, så er en stigning af antallet af offentlige arrangementer også et godt tegn på, at livet er på vej tilbage til at blive, som vi kendte det før. Og her på Bredkagård, der har man jo allerede kunne tilbyde de populære jazzkoncerter, og nu er et andet populært tiltag også ved at være klar. Det har nemlig fået det grønne lys. Det er nemlig arrangementet Det Grønne Ishøj, som finder sted søndag den 20. juni fra kl. 11 til kl. 17 overalt her på Bredkagård. Og Peter Bredal, kan du ikke prøve at fortælle, hvad det er for et program, I har stablet på benene her til søndag den 20. juni? Jo, det kan vi godt. Vi har glædet os til den her dag, hvor Danmark kunne åbne på ny, og vi kunne lave de her offentlige arrangementer, som vi har hungret efter, og det gælder både byhavkoncerter, og det gælder også jazz, og nu også Det Grønne Ishøj. Det bliver et program, som ligner noget af det, som vi kender fra de sidste 25 år i træk. Men i år har vi skåret lidt væk, det vil sige, at alle børneaktiviteterne har vi pillet fra, fordi der er lidt nærkontakt og lidt hoppeborg og rodeogris og sådan nogle ting og sager. Så dem har vi været nødt til at pille væk, så vi har skruet op for underholdningen. Og ellers er det et program, som ligner alle de andre år. Vi har af pladsmangel, så har vi været nødt til at ikke kun lave to scener, men lave tre scener. Lige om det her med, at I er fordelt på tre scener, hvor der måske er lidt mere fokus på det musikalske frem for nogle af de andre underholdninger, der har været nogle af de mange andre år her. Hvordan kommer det sådan rent til at foregå sådan praktisk herude? Jamen det foregår, at vi lukker gården af for alle indgange og har to indgange nede ved alléen og et ved det røde aktivitetshus op ved ridebanen. Og her skal man vise coronapas, og man skal have en billet. Og så får man en billet til de scener eller til den musikalske underholdning, man nu end har lyst til at høre. Og det er scenen til jazz, hvor vi har et 18-mands jazzorkester, kan man sige. Og det er første gang, at vi har haft det på Bredkagård. Så det bliver lidt underholdende og en lidt anderledes måde at gøre det på. Så har vi to slags børneunderholdning, som så kommer til at foregå i haven, hvor at vi har købt nogle picnic-tæpper, hvor folk de sidder ude i haven og hygger sig i det og beholder sig i deres coronabobler. Og så er det country og Elvis Presley. Det er nok ikke den rigtige Elvis Presley, skal vi sige. Det er nok en, der noget ligner, men han skulle ligne ret godt, har jeg hørt. Og det kommer til at foregå over på scenen over bag laden, hvor vi også sidder på corona-afstand og en meter og ting og sager. Så det vil sige, at man køber altså billet til et særligt område på dagen? Ja. Så man kan ikke sådan gå frit omkring, når man har købt for eksempel en billet til jazzscenen? Ja, det køber man særskilt. Og de her billetter her, der er jo også selvfølgelig et begrænset antal, fordi I skal også holde styr på, at der ikke kommer alt for mange ind i forhold til, hvor mange man må samle, selvom vi er udenfor i den forhåbentlig skønne danske sommervejr. Hvordan får man fat på en af de her billetter? Jamen, der lukker man ind på Kulturium. Kulturium har deres billetsystem, og der bestiller man en gratis billet. Og når man så dukker op, hvis nu man har et arrangement eller en billet til børnearrangementer, som er først på formiddagen eller på formiddagen, og man også har til om eftermiddagen, hvordan gør man så lige det? Jamen, så får man to klistermærker. Og så for ikke at have for mange et sted, så er vi nødt til, at når den ene underholdning er færdig, så skal vi have ryddet pladsen, medmindre man har til billet til den næste børneunderholdning. Så hvis man kun har én billet, så skal man forlade området og så gøre plads til den den næste underholdning. Og nu har vi også tidligere set ved arrangementer, som stille og roligt ved at blive sat på benene, at der er jo også restriktioner på, hvad man må medbringe af madvarer, og også hvad man måske kan købe herude. Men vi håber selvfølgelig, at vejret er så godt, så folk også skal have en lille tår til tørsten og lidt godt til galen. Bliver der også mulighed for det? Det kan du tro. Lokalhistorisk har været så flinke at lave tre stande. Der er en børnestand, hvor jeg har hørt, at de laver nogle fantastiske pandekager og sådan lidt, og slåsejs og ting og sager. Der bliver lavet en bar, eller hvad man kan sige, et salgsted til det. Og så bliver der lavet et salgsted til jazzpølser og lidt fadøl, tror jeg. Og der kan også godt være, at der er en enkelt sodavand der til folk, der har lyst til at sidde på gårdspladsen og høre jazz. Og så bliver der lavet til countryfolden, der bliver solgt burger og øl derude.
Så alt i alt lyder det jo som et arrangement, man næsten ikke kan blive væk fra, især hvis sommervejret selvfølgelig også bliver godt. Men hvis nu sommervejret ikke bliver alt for godt, og der skulle komme en truende sky eller så videre, så kan man stadigvæk også komme ud til det grønne Ishøj. Det kan man. Nu er det jo sådan, at det ikke er vejret, der er forkert, det er påklædningen. Selvfølgelig bliver der nogle begrænsninger, hvis nu at det bliver fuldstændig tordenvejr. Men det plejer altid at være godt vejr til det grønne Ishøj, og det gør det også i år. Jeg har snakket med ham.